Hvad så YouTube? Nu venter vi her. Står lige udenfor med min lille sniper her og skyder lidt. Løs på dem. Yeah. Det er de godt nok. Husk der snart nedtællingen til hvornår I kan stemme på en mig eller Winters eller jeg. Ja, vores hvem synes I der var bedst? I skal skynde ind og stemme på vores Minecraft ind i kommentarerne inde i Minecraft-videoen. Du skal bare komme her. Gode venner. Jeg sagde gode venner. Jeg har ikke brug for beskyttelse, jeg går sådan her. What the fuck? Vi er under vandet, hva'? Vi er venner. Jeg vil være venner med alle sammen. Der bliver et stykke af mig til alle sammen. Tank! Satans. Det var mig. Uden dø af. Nu smider vi bare lortet på ham. Åh, fuck. Hvad var det, vi gør sådan der? Så gør vi sådan der. Så smutter vi. Ups. Vi er venner. Husk det nu. Jeg har gode venner med alle sammen. Alle elsker mig, fordi jeg filmer jer. En motorsav! Den snupper jeg. Pipebomb! Hvad blev min pølse af? Det var der. Okay. Så den der i stedet for. Ja, den er også okay. Lad os i stedet for min sniper, vil vi tage sådan en her. Så vil jeg lade min sniper. Hvorfor er der ingen, der gider at tage sådan en? Sådan en. Så healer jeg mig selv. Nej, det gider vi ikke. Så går vi. Gode venner. Hey, jeg sagde gode venner. Jeg tror der sker et eller andet ekstremt på det fly, så vi tager lige den her demo med. Scheisse! Jeg brænder. Healer mig bare igen. Hvad så, venner? Hvad er det?
alle sammen. Husk nu, gode venner. Dø! Jeg vil godt tage øksen igen. Nej. Nej. Jeg skal komme ud af den her lortesump. Nå. Sigter vi ned i jorden. Sker der noget? En heks, sådan. Det er hvad jeg drømte om. Nå, der er andet sted. Der er jo lige lyset. Lige der. Er det mig, der skal tage den? Det var ikke mig, det var ham. Hej så. Det skal også dig. Jo, retardo, hvad så? Nærkamp, oh yeah. Jeg er ikke færdig nu, jeg har stadigvæk masser af de der ild. Er det fint? Jeg kunne godt tænke mig noget healing kit-ting. Seriøst, endnu en? Er vi gået tilbage? Ja. Det er så lidt. Yes. I orden lige heksen, ikke? Heksen er allerede smadret. Skyd! Vi skyder på afstand. Heks. Vi er venner. Husk nu, gode venner, ikke? Gode venner holder aldrig sammen med Heks. Sådan der. Nu er de... Nu er lige så godt tage den der. Selvom det højst sandsynligt er mig, der dør. Så tager vi den alligevel. Okay, der var nogen, der kunne tage. Der var nogen. Hvor er hun henne? Er du smadret? Hvor er det ulækkert. Hallo, hvor er du henne, lille pige? Jeg skal nok hjælpe dig. Hvor hun nede i vandet. His! Hun var nede i vandet. Scheisse. Jeg tror bare, vi tager nogle pils. Der er ikke engang en mand, der healer dig. Scheisse. Det er så meget. Yes, man. Det er koldt. Det var dejligt. Heal mig så. Jeg skider dig, man. Fucking skider dig, jeg gør. Det er lasersigte. Nej. Jeg tror egentlig stadigvæk, jeg godt kunne tænke mig en anden der i stedet for. Hvordan der dæmmer henne?
Jeg ved godt, at jeg elsker sådan en kold her, men jeg tager sgu lige sådan en. Og de har ingen skud. Tag bare den her. Ja, tak for det der til her afsnit Left 4 Dead. Og det var hyggeligt for filmen for jer. Så hvis jeg lige det her færdigt, så må jeg se næste episode. Tanken, den fik jeg ikke så meget ramt på. Heksen! Ej, den fik jeg ellers meget ramt på, synes jeg. Bortset fra jeg faldt ned lige med det samme. Ja, det. Sådan. Vi ses YouTube.